I Loreboådal, hvor man gjorde de store våbenofferfund, det er en del af Søhøjlandet. Og Søhøjlandet, jamen det er jo den del af den jyske højderyg, der ligger omkring Silkeborgsøerne og Skanderborgsø. I Loreboådal, det kan man jo kalde for et krigens landskab, modsat Ømkloster, som man kan kalde for et fredens landskab. Og Ømkloster skal vi jo også besøge. Og det kloster, det blev jo revet ned under Frederik den anden, sten for sten. Han brugte simpelthen stenene til at opføre Skanderborg Slot. Så den royale historie, den kommer vi også ind på. Så der er mange aspekter, når vi siger velkommen til en arkeologien rundt, som denne gang skal besøge Søhøjlandet, hvor vi for øvrigt også får de allernyeste forskningsresultater om Alken Enge, hvor man omkring år 0 ofrede en hel menneskehave.